Hej og velkommen. Jeg hedder Christine Spore Krotzmann, og jeg er keramiker. Og jeg har blandt andet lavet de her ting, der står på bordet. Hej, Christine Spore Krotzmann mik atarappo mahiortuo makuningadu sanasartulli. Uanga hanimik atarappo mali numi qumitudanik sarkumarsitumi sudiso. Jeg vil i dag vise, hvad man kan sidde og lave med noget fimodej hjemme hos sig selv. Man kan lave lidt blomster og nogle dyr. Ullumikut fimo la atorlumu asingitundakutitso soorlu naasu tuumasullu. Jeg har rullet de her små ting ud. Enten på bordet, eller bare i hånden, sådan her. Ukua asingittu ammalortuaqqasanasimapai nerrivimmut kaavisillungi maduna assami. Og så kan man trykke det ned, sådan her. Taanaqqiserlumu. Det er lidt hårdt det her, men man skal bruge lidt kræfter. Mangilaarami naqilluarlumu. Her vil jeg lave en lille rose, tror jeg. Rosadiudorpo. Så når de alle sammen er sat sammen, så kan man rulle det sammen, og så har man sådan Tamame en lille blomst. ikkusuutareerni taavanaasumus. Sådan der. Så kan man sætte den på sådan en lille tandstik. Taavahunga qisumininguamu ikkullu. Så kan man lave nogle rigtig mange, og så har man måske en lille blomst. Okay. Taalladini sanariaranni taava soorlu naasorpassuutiqarlu. Og så kan vi prøve at lave et dyr. Måske en hest. Taumasor Så misidissavaa histidiorluni. for man behøver ikke, hvis man bare har nogle almindelige tandstikker derhjemme, så kan man sagtens bruge dem. Tandstikkini kingutinu sadiutini peqaranni taakko amatornqarsinnaappa. Eller nogle, ja, sådan nogle tandstikker. Imadunni ikitsisi. Så kan man bruge en gaffel. Så kan man lave sådan noget hår til hesten. Taaisaaqorlumu nujai idusilernissornaqarsinnaappa. Så kan man sætte den på her. Der var. Så skal den have nogle ben. Taavaniupi Laver den bare helt enkelt. ajananittumamisanallumu. Og jeg bruger de her tændstikker, så de kan sidde ordentligt fast. Ukua qisuminiaqqat atorpai ikkulluarniassammata. Hovedet op. Rummer den bare lidt. Og så til. Sådan halvvejs. Taamatu ikkutariarlumu. Histinga. Så har man en lille hest. Mangler lige en hale. Pamiua ilimullumu. Kan man gøre sådan her. Taimatu nujai idusilersorlumu. Aissaat atorlumu.
histebjerg. Nu skal vi lave en lille fugl. Massakutimere det jo sammen. Jeg har formet den her, som er kroppen. Aina timissa. Og så kan man lave det måske i lidt forskellige farver, fordi der er mange forskellige fugle i forskellige farver. Qadipata singintuusinnarput timmissat qadipata singintorpassuusarami. Så har jeg et brun her. Så laver jeg sådan, så man kan se fjerene på fuglen. Meqqularsarissarpai aissaami. Så skal den have et lille hoved. Taaniaqua. Så et lille spidsnæb. Taasillua numittuussa. Så igen en lille tændstik. Så man kan sættes fast her. Qissuk atorlumu niaqua ikkuppaa. Og så skal den have nogle vinger. Amsudoqassaa. Den former jeg også bare lige med hånden. Og så gaflen ned i. Idusilersoriarlumu ammassuduissarissarlumu aissaami. Sådan. En lille fugl. Timmiaqa. Og så hvis man synes, at den der lille blomst, den mangler nogle blade, så kunne man lave nogle i en anden farve. Tara naso. Allani idarusukkanni. Tara pidutaramaqarsinnaa qadipaami allami. Sådan. Nu skal vi prøve at lave et menneske. Manna inumit sanassangu. Jeg kan rulle den her i hænderne på den her måde. Taimatut ammartuliaqarsinnarlumu. Og det er hovedet selvfølgelig. Niaqua. Og så skal den have en krop. Tara timaa. Så prøver vi tændstikken. Qisummiikkullumu. Lave et menneske, der sidder ned. Inuk issiasop sanasarput. Og det her, det kan man også bare sådan rulle ud på den her måde. Det er det nemmeste. Taatari naqbimukaavisinnarlumu. Saninaqarsinnarput. Ernangineruptaat. Sidste ben. Og så skal mennesket have nogle øjne. Der isidissa. Så jeg bare ind i hovedet. Niaqoniikkutinnassap. Og så en mund. Tara sihui. Så skal den også have noget hår. Nuyaqassaa.
her laver jeg bare en slags hjelm eller noget. Sætter den på. No jäi imetysenäkkä sohlujelmitunga ja isikkuri. Så klatter jeg ud sådan her, så det ligner hår. Tää ajassaammi imety ikkulluariarlugu. Nyati isikkoqatuqtillerlugu. Så har vi et lille menneske. Tää inupiaqarpo. Nu skal vi prøve at lave en snemand, Massakuapummi inumuusali selvom det er sommer. asaangaluarpallut. Men det er altid sjovt at lave en snemand. Apummi inumuusiarnu nuannartuannarpo. Så ruller man 3 kugler ud. Ammalortu pingasut Sætter det sammen. ikkullungi qisummikkullungi imatu. Så skal vi have nogle knapper. Attatqassaa. Der. Og nogle arme. Ammatadaqassaa. Dem laver vi også i brun, fordi ruller. Idusilersuarlugu kaavisilikimatu. Og så skal den have en næse. Den laver vi lyserødt. Amaqinaqassaa. Lang næse, ligesom en bulldog. Qingaatakisoor soorlukuuroq. 2 øjne. Isillumarlu. Så har vi en snemand. Apummi inumuusiapiaqarpo. Så i dag har vi nået at lave en fugl, en blomst, og en hest, og et menneske, og en snemand. Og tak fordi I så med. Ullumikkut sanasimarai timmia naasor histe inuk apummillu inumuusiaq. Siinaarnissen quina.